hedder Nana, og jeg er pædagogisk koordinator her på Borgmesterbakken. Borgmesterbakken er et døgntilbud for børn og unge fra 0 til 18 år og til 23 i efterværn. Man kommer her, hvis man har behov for et kortere eller længerevarende ophold uden for hjemmet. Vores opgave er omsorg, observationsopgaver og være med til at afklare, hvad der skal ske, når barnet eller den unge flytter herfra. Vi har på Borgmesterbakken sagt ja til at være en del af projektet Netværk, der bærer, og det har vi gjort, fordi at det giver mening for os at være mere undersøgende på, hvordan vi kan skabe bedre netværk for de børn og unge, der kommer her hos os. Det giver mening, fordi at de børn og unge, der kommer her, de i forvejen har et skrøbeligt, måske intet netværk, og vi ved, at alle har brug for netværk og livsvidner. Da vi startede projektet, der boede der flere unge her, og vi havde tænkt, at de løsninger, vi skulle arbejde med, det skulle være nogen, der var tænkt til de unge, der boede på Borgmester. Men efter vi er kommet i gang, så er mange af de unge ret hurtigt flyttet, og vi har fået mange små børn. Og så skulle vi jo retænke det her projekt. Så vi har tænkt meget i, hvordan kan man fra børnene er helt små støtte op om, at de får skabt et netværk. Der har vi tænkt meget fritidsinteresser og lokalt samfund og sportsklubber og frivillige organisationer ind. For eksempel så bruger vi mere energi på at lave legeaftaler, tager med dem til fritidsinteresser og være insisterende på, at de skal afsted. Vi ved, at det kan give meget bøvl, og det kommer til at være sådan tidsrøver, men vi prioriterer den tid, fordi vi tænker, at det er noget af det, der er vigtigt. Vi kan se, at vores pædagogiske mindset her på Borgmesterbakken har ændret sig. Vi er alle sammen blevet mere bevidste om, hvornår vi skal være risikovillige og sige ja til nogle ting, som vi tidligere ikke havde sagt ja til. For eksempel så, hvis en forælder til nogle børns venner spørger, om de har lyst til at komme hjem og se fredagstamtam, og barnet er 6 år, og vi før ville tænke, åh, det kan han ikke holde til, eller han skal skærmes, eller det er også synd, og han falder i søvn på deres sofa, så tænker vi nu, jamen ja, selvfølgelig skal han det, og falder han i søvn på deres sofa, jamen så håndterer vi også det, fordi det er vigtigt, at han får nogle relationer. Vi kan se, at det gør en forskel på den måde, at de unge kommer til flere fritidsinteresser, så får de nogle flere venskaber, og det bliver ofte venskaber, som er bundet af eksempelvis fælles interesser. Så de mødes om noget, der er fælles for dem, og vi kan guide dem til at finde nogle sundere fællesskaber, end dem, de ville være nødsaget til at finde, hvis ikke de havde de her særlige interesser.